Ja, det er sgu lang tid siden, tror jeg. Jeg kan slet ikke huske. Ja. Hvor mange år siden det er. Det, er det, var, det var nok i 17. I 17, okay. Var det ikke 16 ja. I 17? Det skal nok passe. Ja. Det er det crazy, hvad der sker? Det har fandme også givet meget hos mig. Ja, yes, helt sikkert. Ja. Mit mål, og det er det jo, at handle om at få flest muligt til at interessere sig for deres drømme. Så er der altså rigtig mange kvinder, der for første gang, nærmest i deres voksne liv, når de bliver gravide, får øje på, at de drømmer. Mm. Og begynder at interessere sig for drømmene. Ikke? Okay. Og så er der et lille diskret ønske om, som nok er det underliggende helt store ønske. Tænk nu, hvis det her lille barn, der ligger inde i maven, kunne få den gave med, at det kunne få lov til at forstå, at drømmene er et fantastisk værktøj, som mor helt fra start af, lige så snart man begynder at tale om drømme, som barn kan spørge ind til og interessere sig for, i stedet for bare at parkere det med, det er en drøm, ikke? Og det behøver vi snakke om. Der er sådan en god, krungende mandestemme. Jo. Det er ikke så tit, jeg tillader mænd her. Er der ikke det? Ej, jeg føler mig helt bæret her. Altså, vi er modsatte tegn. Okay, altså os to? Ja. Ja. Er det ikke hyggeligt? Det betyder jo bare, at man supplerer hinanden mega godt. Ja, fedt. Altså, fordi du er jomfru, og jeg er fisk. Okay, så vi har fået en masse drømme. Dem går jeg lige ind på her. Har du dem der? Jeg har printet dem, ja. Du bare lige, jeg skal det er lige sige, så dejligt. Er det en af forskellene? Ja, ja, ja. Det er det. Og jeg sidder her og har alt på min telefon, og det kan kun gå galt, ikke? Så det er virkelig... Jeg elsker jomfruen. Eller også er jeg bare et gammelt røvhul, der nej, godt kan lide at se ting på. Nej, det er ikke det. Det er jomfruen. Nu må du høre, hvad jeg siger. Ja, jeg lytter. Kæmpe velkommen til Lyden af et bedre liv, Michael Rode. Velkommen tilbage. Det. Tak for det. Det er dejligt at være her igen. Ja. Det er et par år siden sidst, og et par liv, kan det føles. Ikke? Ja, jo, der er sket meget. Ja. Det er der i hvert fald. Så jeg vil helt klart sige til dig, der lytter med, gå lige ind og hør vores første samtale, fordi der får vi din historie. Mm. Og den her episode er tiltænkt at gennemgå simpelthen nogle drømmesymboler. Fordi jeg kunne forestille mig, jeg har det selv sådan, ikke? At når man har drømt et eller andet, så kan man blive så forbitret, hvis man ikke kan forstå det, og man ja. Bare sådan, det er et eller andet sådan meget særligt symbol. Hvad er det dog så, det betyder? Mm-hmm. Så det er jo derfor, at vi har skrevet ud på de sociale medier. Og undskyld til dig, der lytter med, som ikke bruger de sociale medier. Det er altid det, der er problemet, ikke? Så sorry, men til dem, der bruger sociale medier, de har haft en mulighed for at sende simpelthen nogle beskrivelser af nogle drømme. Og dem har du sagt ja til at gennemgå. Ja, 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 vi har fået sådan en del, synes jeg, så det er jo noget med ligesom at kigge på, der er i hvert fald nogle temaer, der går igen hos nogle af dem, kan jeg se, ikke? Mm-hmm. Og dem skal vi selvfølgelig så tage op, mm-hmm. og det stikker sådan lidt i mange retninger, så det bliver yeah. rigtig, rigtig spændende. Rigtig, så det er bare spændende. Sådan kort, for jeg ved også, og måske det er fordi, du er jomfru, at du vil sige, prøv nu at høre, jeg kan ikke sige, at det er lige præcis, at det her det betyder, fordi det er ind i ens kontekst og sådan noget. Lige præcis. Så det tager vi højde for. Ja, det gør vi i hvert fald. Og det er også sådan, når du siger drømmesymboler, ikke, så bliver jeg jo straks sådan lidt faste. Fordi jo, det skal altid sættes relation til drømmerens liv, og hvad sker der hos vedkommende lige nu og her, ikke? Og hvad associerer vedkommende selv med de forskellige ting. Men det sagt, ja. Så er der jo bestemt temaer, som går igen. Ja, som går igen hos mange. For eksempel forfølelsesdrømme og noget med at rende rundt i et hus og opdage, at der er nogle rum, som ikke var der før. Ja, skal vi starte med den? Jamen, det kan vi da godt. Hvor står den her? Er det Nina? Den er faktisk den første. Jeg har en tilbagevendende drøm, som jeg godt kunne tænke mig at fortyde. Jeg har haft den flere gange, og den varierer lidt. Men udgangspunktet er, at jeg er i et hus eller en lejlighed, som regel er det der, jeg bor. Og jeg opdager nye rum eller hele underetager, der ikke er taget i brug. Jeg bliver lidt irriteret over, at der er så meget plads, der ikke bliver udnyttet. Og opdager, at vi eller jeg har alt den plads, jeg troede, at jeg manglede. Det undrer mig i drømmen, at man kan overse et helt rum og endda en hel etage. Det er ofte større, som ikke findes i en virkelig bolig, eller en lem i gulvet under et tæppe, som gør, at jeg opdager de ubrugte rum. Det vil virkelig være fedt at få nogle ord på de her boligdrømme. Og der er jo så en tilsvarende, som... Jamen, det er lidt det samme. Ja, betydning af hus, man bevæger sig rundt i. Opdagelsen rigtigt. Af rum, man ikke vidste var der. Ja. Og det er virkelig et stort drømmetema hos mange. Typisk er oplevelsen i drømmen, at måske ligner boligen egentlig ikke ens egen i virkeligheden, eller også gør den. Men følelsen er i hvert fald, at det er ens egen. Og det, som jo er interessant at gå på opdagelse i der, det er vores egen identitet. Den vi er, de fire trygge vægge, så at sige. Ikke? Og når vi så pludselig i vores hjem opdager noget, der ja, ikke er der i virkeligheden, men noget, der kommer bag på os findes, så er det der, hvor det bliver vildt spændende at lave et tankeeksperiment, der hedder, hvad kunne det, du opdager i dig selv lige nu, være et billede på?
Ja. Ubevidste sider. Helt konkret er det rigtig, rigtig fedt, hvis man kan dykke ned i, hvad er der så inde i det rum, du kommer ind i? Hvis der nu står nogle musikinstrumenter, eller noget malergrej, eller omvendt noget sådan lidt mere i gåseøjne nørdet, positivt men noget med noget analyse, eller teknisk et eller andet. Altså, så kan sådan en drøm jo vidne om, at her altså er der nogle dybder, nogle sider, som lige nu i dit liv måske ikke er noget, du udnytter eller bruger, udlever på en eller anden måde. Så vil du sige til hende her, at det er en god idé næste gang, du får den, at lige kigge på, hvad der er inde i rummet? Ja, hvis hun kan, men jeg hæfter mig selvfølgelig også ved, at hun skriver, at jeg har alt den plads, jeg troede, jeg manglede. Altså, det er jo sådan en, der potentielt kan skrige til himlen på, at jeg har egentlig det, der skal til. Jeg går og bilder mig selv ind, at i mit liv, så kan jeg ikke opnå det, jeg vil, på grund af dit og dat, alle mulige begrænsninger. Så kan drømmen sådan ligesom med al tydelighed sige, stop searching, start acting kind of thing, ikke? Altså, lad være med at blive ved med at lede eller overbevise dig selv om, at du skal have dit og dat, måske et bestemt grad på CV'et, eller måske, I don't know, hvad der sådan kan være det, som drømmeren her tænker, hun mangler i forhold til at kunne lykkes. Så hus som symbol, er det os selv? Ja, det er jo i hvert fald en vinkel på det, ikke? Og selvfølgelig er der den meget mere konkrete, som man selvfølgelig altid lige er nødt til at komme omkring, at det er også kalder den ydre tolkning af en drøm, ikke? Ja. Altså den meget sådan, hvad kan man sige, manifeste, konkrete, er der noget med din bolig lige i øjeblikket? Det er klart, hvis man går og renoverer, eller i drømme i den indre tolkning, at boligrenovation virkelig et billede på et indre større arbejde, ikke? Eller boligen bliver for lille, der er ikke plads til mig, jeg skal flytte. Men i den ydre tolkning, det er klart, hvis man lige har malet i værelse eller har indrettet, så kan drømmene jo i gåsøjne bare kommentere på det, ikke? Ja. Men nogle gange er det også det, jeg vil kalde synkronicitet, altså sammenhæng, mellem det, vi gør i vågenlivet, og hvad det så vækker af ting og sager i os selv, ikke? Okay, lidt mellem spørgsmål, inden vi går videre til næste. Ja. Der kommer alle mulige spørgsmål op i mit hoved. Ja. Altså, er det vigtigt, hvornår på natten man drømmer det her? Fordi nogle gange så drømmer jeg sådan lige, når det er, jeg er ved at vågne, og så er det som om, jeg godt ved, jeg drømmer, og så er det måske lidt konstrueret. Lidt konstrueret? Ja, når du siger konstrueret, så vil vi godt, hvad betyder det egentlig? Altså har du selv en følelse af, at du... Det er som om, tænker jeg det her, eller drømmer jeg det her? Ja. Men det er drøm, men det måske har jeg noget med at gøre. Ja, altså der er jo det spændende fænomen, som jo vi potentielt også kan tale om der, som er de lucide drømme, ikke? Altså vågendrømmene, klare drømme, det her fænomen om, at man er bevidst om, at man drømmer, når man drømmer. Man er altså vågen i sin drøm, men man er i drømmen. Mm. Og i den tilstand, altså så er man jo bevidsthed, og det betyder, at man kan agere i drømmen. Men i forhold til tolkning, så er det for mig relativt underordnet, om det er på det ene eller på det andet tidspunkt. Okay. Og hvor dybt den er. Hvor dybt man er nede i søvnen, det er underordnet. Altså, vi drømmer, han er sagt på to forskellige måder, fordi at der er jo rent søvnen, drømmesøvnen også kaldet, og det er faktisk den letteste form for søvn. Der er mange, der tænker, at når vi virkelig drømmer og har de vilde, utrærede, i udgangspunktet skøre drømme, det er jo det, når vi først går ind i det, så er det ikke så skørt, som det kan virke. Når vi har dem, så er der mange, der tænker, der sover jeg dybt. Men det sjove er faktisk, at der er vi næsten vågne. Og det er måske egentlig lige præcis det, du oplever, ikke? Altså, remsøvns, drømmesøvnstilstanden er den letteste form for søvn, vi har på nær sådan indsovning, opvågning. Så det er, det er næsten det samme lige der, ikke? Så vi er næsten vågne, når vi er i remsøvn. Og det er måske også det, der kan forvirre lidt nogle gange, drømmer jeg eller er jeg vågne, ikke? Ikke remsøvnen, altså det er den dybe søvn. Og de er ofte sådan mere... virkelighedstro, en til en med virkeligheden, og det er det, der får mange til i drømmeforskningsverdenen at tænke, jamen det er især nok de drømme, der hjælper os til at huske ting og til at lære noget, vi er i gang med at lære. En eller anden skill, fremmedsprog eller hvad det nu kan være, ikke? Så rigtig dårligt, det ikke at sove om natten, hvis du vil lære noget. Ja, altså helt grundlæggende, så drømmer vi jo, altså remsøvnen vokser, han har sagt, andelen af remsøvn per søvncyklus. Vi sover jo de her halvanden time søvncykluser, og dem, hvis vi får vores 8 timer, og det gør vi jo alle sammen. Så 7-9 skal vi jo have. Jeg tror, det er 1% af os, som reelt kan klares med mindre, uden at det har konsekvenser for fokus og alle mulige ting jo. Sandsynligt for demens som ældre og alle de her. Altså listen er jo lang. Hvorfor har vi brug for at sove? Utrolig meget at sige om det. Men vi drømmer mere og mere, som landet skrider frem. Andelen af rem søvn bliver simpelthen længere og længere for hver af de her søvncykluser. Det betyder, at vi drømmer mere de sidste 4 timer i 8 timers nattesøvn end de første 4 timer. Right. Og det er jo simpelthen ofte der,
for at vi om morgenen, når vi kommer tæt på at skulle op og sådan noget, og så har vi de længste, mere intense drømme. Og det er tit der, vi så bliver vækket, hvis vi har vækkeur, eller vi simpelthen bare bliver vækket af drømmen, fordi den er så intens, positiv, negativ, fantastisk, skræmmende, hvad det nu kan være. Ikke? Ja, at blive vækket af drømmen. Mm. Mm. Okay, vi går videre. Ja. Og så venter jeg lidt med flere svidespor. Vi har den her anonyme med at blive jagtet af folk med gevær og alle mulige former for skydevåben. Jeg kan ikke huske, om det er anonym, men jeg kan ikke huske navnet, så derfor har jeg skrevet anonym. Jamen, det er helt fint. Og forfølgelsesdrømme er jo simpelthen nummer et på listen over mest huskede drømme. Det er et stort, stort tema. Og det der jo er, altså igen, når man går til en drøm, så er det bedst at gå til den fra de her to vinkler, ikke? Den indre tolkning og den ydre tolkning. Yeah. Hvor den ydre tolkning af en drøm er at se er på drømmen nogen, der efter dig? Ude i virkeligheden. Yeah. Som så igen kan være sådan mere symbolsk jo. Er det arbejdet? Er jeg presset der? Stress? Helt konkret kan det jo være, at man er forfulgt af sin chef og sine kolleger, så bliver det måske relativt tydeligt, hvad det igen kan handle om. Ikke? Mm. Så det er igen den ydre tolkning. Og det er nemlig den indre tolkning af en drøm, det er, hvordan kan den her drøm være et billede på noget i mig selv? Ganske enkelt. Ikke? Altså de mennesker, der optræder, billeder på sider af mig selv. Det, der sker i drømmen, billeder på noget, som jeg oplever mig selv. Og lige præcis her, at blive jagtet med gevær eller alle mulige former for skydevåben, eller noget i en selv. Indre forventningspres. Ja, og det er jo her, hvor det kan blive kæmpestort, ikke? Fordi at det er der, hvor man jo sådan ren psykoanalyse-agtigt kan virkelig dykke ned i, er der nogle temaer i dit liv? Er der nogle steder, hvor jeg kan huske i forbindelse med noget sundhedsmagasinet udsendelse at lave, hvor der er en kvinde, der hele tiden drømte, hun blev forfulgt af mafia, sådan indre mafia. Og det bliver sådan et stærkt billede, ikke? Som i hendes tilfælde, man kom vi frem til, at flere samtaler formodentlig især har handlet om oplevelser af hendes barndom, som har gjort, at altså, hendes mor i det her tilfælde har lagt stor pres på sådan rent forventninger. Og, så hun går altså rundt med sådan en konstant indre mafia, hvor hun føler sig, at hun hele tiden skal performe og gøre ting godt. Og når man så har det nøgle, så er det jo så, man lige kan overveje. Ja, så bliver man bevidst. Ikke? Noget, det er jo step one. Det man jo bliver bevidst om lige der, det er, at jeg har altså det her tema kørende. Mm. Og måske det er derfor, jeg hele tiden oplever, at jeg er stresset og presset. Mm. Måske jeg ikke kan give min chef skylden længere. Måske det her faktisk i højere grad noget indeni. Spørg en vældig spørgsmål. Mm. Kunne det her også være beskeder fra en anden verden, eller? Ja, og det her, nu snakker vi jo lige inden, at vi gik i gang her, Manna, om hvordan at der også, siden vi sidst vi så, så er der også sket meget hos mig, i forhold til sådan, jamen faktisk både tilgang til mig selv selvfølgelig, men også drømmene, hvor det nok i mange år har, her kan man sige, især har været sådan den meget psykologiske vinkel, ikke? Apropos barndom og dynamik mellem mennesker i vågenlivet og alle de her ting, underliggende ubevidste adfærdsmønstre osv. Men jeg synes i høj grad, at man lige så ofte også kan tænke, hvordan er det her noget sådan lidt udefrakommende, eller i hvert fald noget, man tapper ind i en større fællesmenneskelig intelligens, ikke? Den kollektive bevidsthed. Som prøver at fortælle dig noget. Som prøver at fortælle dig noget. Altså, for eksempel er der for mig ikke nogen tvivl om i dag, at jeg er sat på jorden af en årsag, og det er meget mit liv er, det som jeg tror er en af de helt store formål med livet, det er at finde ud af, hvad er det, jeg er sat her til for? Mm. Altså, hvad er mit mål? Hvad er mit blueprint? Hvilken mission kom jeg hertil med? Ja, og der er drømmen altså en vigtig. Jeg synes, det er en af de vigtigste. Selvfølgelig kan man sådan mærke med sig selv, og også noget, jeg selv har arbejdet meget med, det her med, at jeg har en følelse af at være, ja, den spirituelle tænkning omkring, der er to følelser, ikke? Fear and love. Okay, ja. Og er jeg i høj grad nu, lige nu i love, eller er jeg i høj grad i frygtmode? Ja. Og jeg ved jo, at i højere grad, når jeg i høj grad tuner ind på det, jeg egentlig skal, det, jeg ved, er det rigtigt for mig mit liv at gøre, jamen det hænger utroligt godt sammen med, at så er jeg meget mere over i. Men det reflekterer sig så også i drømmene. Man kan opdage det, er jeg i kærlighed eller i frygt, ud fra også, hvad man lige gennemgår. Ja, altså det, igen kan det være sådan på to planer, både konkret, meget virkelighedsagtigt, og så samtidig kan man bestemt lave vinkler til noget større, mere kollektivt, spirituelt, om man vil. For eksempel havde jeg selv en drøm om at komme kørende. Det er 4 uger siden, og jeg håber, vi har tid til det, men jeg gør det kort. Men der kom jeg kørende på min mountainbike ude i en skov,
og ræser det ud af, og ser sådan meget sambit og forbistret ud, ikke? Og sådan, nu skal jeg jo have min motion. Så ser jeg pludselig sådan bakke inde i skoven, og pludselig på den anden side af bakken kommer der et stort brunt hoved op, og lige med det samme, så står jeg og mærker, at det er en bjørn, en kæmpe bjørn. Ikke? Og hvor er du så henne i verden? I en skov, en tilfældig skov. I Danmark? Som i Danmark, ja. Altså, i min drøm, ikke? Ja. Nå, det er en drøm. Nå, jeg er vigtig skælden. Jeg var lige herude i Valbynærheden her, ja. Og render der bjørne. Nej, det var en drøm. Vi skal høre efter. Det er det er godt. Men den her drøm, den her bjørn, den bliver altså tydeligere, og jeg bliver bange. Jeg bliver bange og går i kamp med den simpelthen, sådan en nærkamp. Søger og lidt at vriste mig fri, hvilket også lykkes og sådan noget. Den drøm for mig i grove, altså for at gøre det kort her, tydeliggør sådan en tendens, en overbevisning, jeg igennem lang tid har om, at jeg skal arbejde hårdt, jeg skal performe, for det er jo ikke kun i relation til sport. Helt konkret handlede det den dag om, at i stedet for at blive mere skarp på, hvornår er det min hustru, de dage hun er på arbejde, der er om 3 dage om ugen, hun læser osv., så er det sådan en dag, hvor jeg skal tidligere op, og det er mig, der, at vi skal alle sammen tidligere op, hedder det, og det er mig, der tager mig af ungerne. Mm. Fordi hun er taget afsted ret tidligt, arbejder på hospital og sådan noget. Hun er ude døren, og jeg er kl. 7, og det er sådan mere mig, der står med det hele. Men så har jeg altså den her, jeg skal også have min motion jo. Yeah. Og så skal jeg selvfølgelig både aflevere unger, og når jeg afleverer dem, cykle en mega lang tur og sådan noget. Ikke? Og resultatet er lige der, så bliver jeg skide irriteret og sur, fordi jeg gider jo ikke alt det der. Altså cirkus. Meget jomfruagtigt, Michael. Jamen præcis, og måske jeg er ved at opleve en større transformation der, fordi at, ja, det som jeg ser med den drøm, det er, det handler om for mig at tappe ind i den her bjørneenergi. Fordi den bjørn var skide venlig. Den ville mig ikke noget ondt. Nej. Den stod nærmest der, som der var overbærende, og jo mere, jeg kunne næsten fornemme at røre dens pels, ikke? Og jeg kunne mærke, hvordan den nærmest havde lyst til bare at kramme den. Og, altså, det handler for mig om at omfavne det i mig selv. Ikke? Så det var altså helt konkret ført det jo simpelthen til, at hver søndag, så sidder vi og taler om derhjemme, hvornår er det, at du er på arbejde, og hvilke dage, og så planlægger derudfra, hvornår jeg så skal cykle. Ikke? Yeah. Fordi de dage, hvor hun skal bare, så tager jeg bilen. Yeah. Så du får din rutine, og så giver slip. Og så i det hele taget, det store spirituelle billede, så synes jeg også, den bjørn for mig illustrerer sådan det her med i højere grad at lean towards love, overgive mig til noget større, til Gud, og komme væk fra ideen og illusionen om, at jeg kan kontrollere alt, og sådan have mere tillid til det hele. Ikke? Det er jo virkelig et godt eksempel på, hvordan det hænger sammen med, fordi jeg ved ikke, om der er nogen, der kunne sidde derude og lige sige, hvad den bjørn betyder, og den kamp. Altså, det kunne man måske give nogle stikord, men egentlig så er det meget ind i din kontekst, ikke? Ja, det er nemlig meget min kontekst, og altså, der er for eksempel noget, der ideen om kraftdyr, ikke? Ja. Og tanken der, og det giver også utrolig god mening for mig, og det er jo det, det handler om med drømmene. Ja. Hvornår har man tolket rigtigt? Det har man om den, der har haft den, virkelig kan mærke og føle, det her, det resonerer. Men altså, vi kunne lige tage det der, for der er en, der skriver om rovdyr. Jeg har haft nogle grimme mareridt, da jeg var lille. Ja. Det omhandlede, at jeg var omringet rovdyr, da jeg sad på vores klaverbænk. Ja. Og der er det jo altså enormt vigtigt, synes jeg, det hun så også skriver. Lad os lige tage den sådan. Det omhandlede, jeg var omringet af rovdyr, da jeg sad på vores klaverbænk. Jeg sad helt stille og kunne slet ikke bevæge mig. For hvis jeg gjorde det, ville nogen opdage mig. Jeg vågnede altid der, hvor de fik øje på mig. Det var så skræmmende, og jeg drømte om det igen og igen. Og så skriver hun så, at jeg gik til klaver og havde det. Altså dengang i barndommen. Så jeg tror, at der måske er en sammenhæng her. Smiley. Ja, og så er der så en anden drøm, men lad os bare stoppe den der. Altså det er jo igen, det er jo, synes jeg også meget tydeligt, hvordan, at hvis nu vi ikke havde den sidste del med, jeg gik til klaver og jeg havde det, så kunne jeg jo sidde der med at komme med alt muligt med og det er jo klassisk hos børn, at børn drømmer mere om dyr, og det er så tit af rovdyr, som så kan være et billede på det her med, at de er i proces med at blive mere bevidste om, jamen når man som barn nede i børnehaven, og der er en, der stjæler en klejetøj, ikke, så slår man jo kræfter af mig, ikke? Og bliver sur, eller det er selvfølgelig forskelligt, om man altid gør, men det er jo sådan en naturlig reaktionsmønster, som i drømmesprog kan være en indre løve, okay, altså rovdyr, der føler sig angrebet, man slår bare igen, ikke? Men sådan, hun siger, at det har at gøre med, at hun gik til klaver og ikke gad det. Ja, altså vi ved det dybest set, ikke? Fordi hun igen, bedst så skulle hun jo lige være her og komme med hendes egne tanker, men når nu den også står der, så er det jo tydeligt, hvordan det bliver en helt anden vinkel på drømmen, ikke? Som i hvert fald skal undersøges. For det kan jo ganske enkelt bare være, som hun lige præcis siger, altså hun har simpelthen følt det som et forbandet pres, det der, ikke? Okay. De der løver og, eller nu siger jeg løver og rovdyr, som,
som altså truslen, og hun har følt, at hun virkelig skulle enten performe, eller i hvert fald opleve det langt den vejen ubevidst, som noget, hun skulle, hvor hun ikke havde lyst. Altså, det bliver meget tydeligt, ikke? Jo. Og så er det jo, altså, er det samfundet, er det forældrene, er det, hvad fanden er det, ikke? Altså, den største fortrydelse på dødslejet hos os alle sammen er jo klassisk, det her med, at jeg har haft mod til at leve mit liv tro mod mig selv, i stedet har hele mit liv handlet om at leve op til andres forventninger til mig, ikke? Og for mig er det at undgå at få den fortrydelse en af de bedste årsager til at... til at arbejde med drømme. Ja. Stadigvæk. Jeg tror, jeg snakker om sidst. Nej, men det giver, for tre god, år siden. Det giver så god mening. Men der er den jo måske et meget godt eksempel. Ikke? En ting er klaver og musik, noget andet er, ja, hvad laver man så? Hvad laver hun så i sit liv lige nu? Ikke? Kan der stadig på nogle områder være en tendens til, at hun i højere grad prøver at være noget, som hun dybest set ikke selv har lyst til at være? Og så videre, og så videre. Skal vi tage en anden spørgsmål også? Ja. Det der med at flyve. Og så altså, hun har ofte drømt, at hun flyver, og så falder hun og så falder hun konkret ud af sengen. Ja, og igen, så er det jo svært at vide. Der er nemlig også en anden flyvedrøm. Den synes jeg så også lige, vi kan, ja, lad os kan tage. Jeg drømmer meget ofte, det er sådan en anden. Ikke? Drømmer meget ofte, at der er en, noget eller nogen efter mig, og jeg flygter ved, at jeg må flyve, så enten må jeg kaste mig ud af et vindue fra 4. sal, eller også er det noget med at flyve fra 3 til 3, eller som det seneste, hvor jeg flyver meget, meget højt op i den sorte himmel, og kæmper en indre kamp for at turde give slip. Og så kommer så et indsigt her, haha, mens jeg skriver det, det tænker jeg, om det handler om at turde give slip. Men hvorfor er der en efter mig, og hvorfor er jeg så hunderæd? Yeah. Flyvedrømmen generelt, igen, et af de helt store, bedst huskede temaer. Jeg tror langt hen ad vejen, fordi det tit for mange opleves jo fantastisk, jo. Ja. Altså at kunne flyve. Det er ikke? De lucide drømme, altså det her fænomen, man kan jo træne sig op til at kunne vågne i sin drømme. Yeah. Og der er mange, der så bruger lige præcis det til så at kunne flyve deres drømme, ja, det fordi det bare er en fantastisk følelse, ikke? Og frihed jo. Og, ja. Men hvis man så samtidig er pisse bange for at falde ned, og så får det pludselig nogle andre... Ja, hvis der er noget frygt med. Ja, kontekster, ikke? Ja, og i det her tilfælde, altså som barn, altså der er jo utroligt mange børn, der har drømme om at flyve, ikke? I mange tilfælde vil det handle om sådan lidt en evne med at komme lidt på afstand af det hele. Jeg kommer til at tænke på med frygt, altså højt at flyve, dybt at falde. Så ja, skal bange for. Ja, og der er det afgørende, kan man sige, hvad er følelsen i drømmen? Hvis man hænger det op i himlen, og det eneste, man tænker på, det er, fuck, nu falder jeg ned, ja. Så kan det nok være noget frygt, og det kan jo være relateret til, at man måske gerne vil have det der overblik i sit liv, eller bilder sig ind, man har det, men den underliggende skildring i drømmen er, det har man måske så ikke, eller man er hele tiden bange for at miste kontrollen. Og hende her, hun er i hvert fald voksen, ikke også? Jo, den anden der. Den anden, den er voksen. Hende med, ja. Og så skriver hun jo netop selv, at det måske netop handler rigtig meget om at turde give slip. Og så er det selvfølgelig spændende at høre, på hvad? Yeah. Er der nogle gamle overbevisninger? Hvad er det, du skal give slip på? Er det de gamle liv, eller det liv, du har til nu? Altså, grunden til, at drømme er så god til at vække os, er vel fordi, at de... Wow, hvad var det lige, at drømme det, ikke? Man siger, hvad, jo, det her, det er jo, at hun kaster sig selv ud fra et vindue på 4. sal. Ja, så enten må hun gøre det, ikke? Eller også... så enten må jeg kaste mig ud af vinde på 4. sal, eller også er det noget med at flyve fra 3 til 3. Ja, oh, ja, ja. Ja, ja. Vi vil godt have en renskrivning af den her. Ja, nå, men ja, whatever. Men der er i hvert fald et eller andet tema der, ikke? Hvor, hvad er det et billede på hos hende? Ikke? Ja. Og når hun så siger, hvorfor er der en efter mig, hvorfor er jeg så hunderæd? Jamen det kunne igen være et billede på noget indre, som netop kunne være den indre, det der efter hende kunne igen måske være hendes eget indre forventningspres om at skulle leve eller være på en bestemt måde. Og så er det det, hun ikke tør at give slip på, og det er det, hun forsøger at flygte fra. Altså meget billedligt i drømmen her, ikke? Eller noget hende selv uden for hende selv. Og hvorfor hun er så bange, jamen det er jo skræmmende at give slip. Jeg ved, hvad jeg har, jeg ved ikke, hvad jeg får, og alle de her klassiske tænkemåder i forbindelse med at skulle lave en større livsforandring. Ikke? Og så holder mange jo simpelthen fast, apropos at komme til at fortryde en masse, når livet så er over. Ikke? Nu bliver det bliver jo lidt forsimplet her, kan jeg godt mærke. Ikke? Men det er jo meget sådan til inspiration. Ikke? Hvordan er det, drømme kommunikerer, og hvordan skal jeg gå til dem? Altså, hver gang jeg siger noget astrologisk også, så kunne jeg have skrevet, altså det er måske ikke jeg, men så kunne der skrives 5 bøger, om, altså, som ikke var det, jeg sagde, om lige præcis det symbol. Det ligger i, når det er symboler, ikke? Jo.
Jo, så kan man jo også tage dit, jeg har taget dit minikursus, eller hvad hedder det? Ja, så sådan en online-kursus, det drøm dig i live. Ja. Ja, hvis det er, man gerne vil have svar på, for eksempel, hvad man skal gøre for at huske drømme og sådan noget. Fordi jeg... Ja, og forstå dem jo især. Det er en stor del af det kursus, jo. Ikke? Jo, men jeg synes også, fordi jeg tænker, ej, jeg skal i gang med at drømme alt det her. Jeg vil det, også, det vil jeg da også prøve. Ja. Og mange gange er det, fordi jeg ikke kan huske det. Ja, ja, men helt sikkert. Det er ligesom stedet at starte. Ja. Okay, så er der Ida, som gerne vil vide, hvad valer, særligt spækhuggere, kunne symbolisere i en drøm. Ja, og den er igen sådan lidt, potentielt mange ting kan det betyde, ikke? Fordi valer er en stor ting, og det er jo helt tilbage til sådan, den bibelske historie om Jonah and the whale, altså Jonah, som blev opslugt af en val, ikke? Mm. Og hvordan er man i perioder måske kan være opslugt af sit ubevidste, altså underforstået være vanvittigt ubevidst. Styret af... Nå, men altså, det tror jeg, vi alle sammen er. Jo, jo. Også mig i perioder, uden tvivl stadigvæk. Ja. Igen, vanvittigt opslugt af frygt, eller kun at have tanker om, hvad der kan gå galt, i stedet for sådan at kunne tænke klart og se, hvordan ser det egentlig ud? Altså, mit liv er egentlig okay, der er mad på bordet. Der, altså, at vi bliver fuldstændig grebet af vores ubevidste. Ja. Altså, og det bliver jo egentlig også tydeligt der, hvor man skal bruge drømme til at blive bevidst, og til at lytte til bestemte ting, og de kan pejle på, som jo også var mit tilfælde, altså hvis man for eksempel er i den forkerte karriere, og give en måde til, så kan gå en anden vej. Jo. Men man skal også være ops på, at man netop kan være opslugt af det ubevidste, altså styret af det ubevidste. Det ligger i galen, opslugt. Det er den vinkel på den, ikke? Men nu sætter hun jo så ord på lige præcis spækhuggere, og det er jo på mig, altså det er jo en killer whale på engelsk, ikke? Altså det er jo... Det er jo altså det er jo rovdyr af rang et eller andet sted, ikke? Så hvordan kan det være et tema for hende i hendes liv lige nu? Er der nogle indre rovdyr, som stresser hende, presser hende, apropos det at være jaget for tidligt og være for fuldt? Eller er hun selv en spækhugger i vågenlivet? Altså det er jo også ubevidste ting, vi kan have, at vi snapper ud efter andre, altså projektionen, ikke? At vi pisse vrede på os selv, og så bliver vi røget på andre, i stedet for at arbejde med ting selv. Altså, det er jo svært at vide, hvad det lige handler om her. Hun skrev faktisk en uddybende kommentar, så du får helt dårligt samvittighed over for Ida, men det er bare, den har jeg ikke noteret. Nej, okay. Ja, men fair nok. Så undskyld Ida, det bliver... Men altså, det var også det første, det var her, og det er et oprindeligt spørgsmål. Ja, og så var der flere ord på. Jamen, så det har selvfølgelig potentielt gjort en forskel. Ja, fordi jeg synes, det lød så spændende, og så skrev hun langt et eller andet, som jeg ikke kan huske. Ja. Okay. Killer whale. Så det bedste spørgsmål, sådan helt grundlæggende, fundamentale spørgsmål, man altid kan stille til en drøm. Og det er ud fra forudsætning om, at vi drømmer det, vi gør, er en årsag. Der er en grund til, at vi drømmer det, vi gør lige nu. Der er med andre ord et link til vores vågenliv. Så et godt grundlæggende spørgsmål til en drøm, der er, hvordan kan den her drøm på nogen måde, også selvom den udgangspunkt virker mærkelig, hvordan kan den så på nogen måde være relevant for mit vågne, bevidste liv, eller der, hvor jeg er i mit liv i øjeblikket, altså min livssituation? Det er sådan en god åbning på, altså sådan, hvis man så har åbenheden med, okay, det er sgu en mærkelig drøm, men hvad er det, der sker i drømmen, og hvordan kan det så på nogen måde give mening i forhold til det, der sker i mit vågne bevidste liv? Hvorfor drømmer jeg om spækhugger, rovdyr? Hvor er der rovdyr? Nu sidder jeg her og laver gåseøjne med fingrene. Ikke? Hvor er der rovdyr i mit liv? Er det ude i virkeligheden? Er det inde i mig selv? Hvordan er det her et tema? Okay, så... Altså Kirsten her, hun sendte mig sådan en hel masse. Ja. Og billede og sådan noget. Og det har jeg altså ikke, det har jeg ikke sendt til dig. Nej. Men hvad får du ud af den her? Det er noget med et pandechakra. Ja. Altså hun, og når jeg lukkede øjnene, jeg vågnede klokken 3 om natten, og så var jeg vågen i mit soveværelse, og når jeg lukkede øjnene, så var der sådan et billede i mit pandechakra, helt klart og tydeligt som et fotografi. Og så er det jeg ikke forstår, om det er det billede, hun så har sendt mig, som er fotografiet. Det kan da godt være. Ja, fordi det er jo selvfølgelig enormt relevant så at dykke ned i, hvad er der på det billede, ikke? Jo, og hvad er hendes egen associationer til det, og hvorfor er det så temmelig nu? Og så siger hun selv pandechakra, altså chakra-tænkning, ikke? Og hvad handler pandechakra så om, og hvordan er det relevant i forhold til det her billede? Altså, det er jo sådan, man så skulle gå til sådan en drøm, ikke? Og få Kirstens egen sådan tanker omkring det. Og så forhåbentlig nå frem til sådan nogle dybere meningsgivende indsigter. Altså, nå, okay, det er derfor, jeg drømmer det her.
Jeg synes i hvert fald, det papir, hun sendte mig, eller sådan et billede, det var meget, det lød meget som sådan en spirituel opvågning. Ja, ja, men jeg vil også sige, altså pandechakra og noget, der lyser, altså det kan da næsten ikke blive mere sådan, wow, stort og vildt, og det er også et virkelig billede på, hvordan, altså igen det spirituelle, altså det er jo så tydeligt i nogle drømme, ikke? Og nogle drømme opleves mere spirituelle end andre, ikke? Fordi de har bare den der intensitet, eller så meget konkret, altså pandechakra, det er jo en helt tænkning, ikke? Altså chakra-tænkning. Jo. Har du en hotline, Michael? Altså, jeg har i hvert fald en e-mail og en telefon. Jeg tænker bare, man kunne godt blive så frustreret over nogle af de her ting. Altså. Ja. Og jeg ved ikke, om frustreret er det rigtige ord, men sådan, åh, jeg vil gerne vide det. Ja. Og så lige har lyst til at ringe. Ja, og det skal man jo være velkommen til. Men, kan man men det? Selvfølgelig ligesom, ikke ligesom alle andre vil jeg sige, så er jeg jo ikke sådan på den måde tilgængelig 24-7. Så det er jo noget med lige at gå ind på min hjemmeside, og det er nok det letteste, vil jeg sige. Ikke? Altså, har du Ja, det har jeg. Ikke så mange længere. Nej, det er mere foredrag. Ja, jeg er meget ude på virksomheder, på arbejdspladser og holde om foredrag. Det er selvfølgelig mere for sådan en erhvervsrettet vinkel, ikke? Ja. Eller sagt på en anden måde, det er jo... Det er ud fra ideen om alle de her ting, som går tabt på de fleste arbejdspladser, fordi rigtig mange af os ikke kan huske vores drømme. Altså ideer og løsninger osv. Google er også en drøm, Nike, brandnavn. Der er mange eksempler. Folk, der drømmer det er det, der deres gør... løsninger. Ja, lige præcis. Løsninger på arbejdsmæssige problemer. Ikke? Det er det, der gør, at jeg får lov til at komme ud og holde foredrag. Men det, som folk jo altså lige synes er mest spændende, det er den anden halvdel af foredrag, som handler om det er det. Ja. Som handler om det mere personlige. Jeg ikke? Og, ja, med min egen rejse med at skifte kurs karrieremæssigt på base af en drøm. Og alt det her med at fandme ture være så gode og fantastiske, som vi er. Og der er jo mange af os, der sådan går lidt og gemmer os ud fra en eller anden misforstået ting med, at vi helst ikke må... outshine andre, eller måske ikke engang har fundet ud af, hvem er jeg, og hvad er det, jeg kan? Mm. Og gør jeg så det i mit liv? Ja, det er da fedt, du har den med. Men så man kan godt få en ting på det. Det kan man, ja. Og man skal endelig bare skrive, og så må vi se, hvordan og hvorledes med tid. Det koster selvfølgelig også noget, ikke? Jo, det er det. Men ellers vil jeg klar til altså min bog og online-forløb og sådan. Altså, men det er klart, at står man med den her ene drøm, så giver det utrolig god mening. Og, det kunne være rigtig rart lige. Og så skal man da endelig tage fat i mig. Fordi det, du er inde i den her tænkning. Ja. Det var bare sådan lige. Men så ringer jeg. Ja, go ahead. Okay, så vi har lige Karina her. Ja. Hvis man drømmer om masser af mennesker rundt omkring sig, og det hele forvirrende rodet, fester med mange mennesker, rejser med mange mennesker osv. Ja. Spændende. Og spændende for mig vil også være, hvor er hun i hendes liv igen? Ikke? Hvad er det, der sker i hendes vågen tilværelse? Er der konkret noget mere, at hun er meget på farten, mange mennesker? Altså sådan lidt ydertolkning. Det er den ydre. Men måske igen er begge relevant på samme tid, ikke? Fordi den indre kan jo så netop være, altså det får mig til at tænke på den her analogi omkring, hvordan at vi som mennesker kan ses som værende børnehavepædagoger. Og når man er børnehavepædagog, så er der en masse børn på en stue, som alle sammen har brug for opmærksomhed og kærlighed. Det kan man ikke, for der er mange af dem. Så det er forskellige sider af en selv? Lige præcis, ikke? Og det kunne være kreativ Carla, det kunne være musikalske Morten, det kunne være nørden Niels, det kunne være... Altså alle de her sider af selv, summer så meget om, hvis den ene af de her sider bliver misligeholdt for længe, så kommer der indre ubalancer, og vi bliver triste, og altså, det er jo klassiske symptomer, eller vi bliver stressede igen. Måske... Hvad er det, vi gør i vores liv og vores karriere? For mig at se, handler det igen om at finde ud af, hvad er det, jeg er rigtig, rigtig god til? Underforstået, hvad er mine styrker? Underforstået, når jeg bruger dem i mit arbejde, så oplever jeg faktisk, at jeg får energi af det, jeg laver. Fordi en anden slags styrke, det er jo det her med, jamen vi kan jo være utrolig god til noget bestemt, eller til utrolig mange ting faktisk. Men vi kan også samtidig have det sådan, at det ikke er noget, der giver os energi. Altså tværtimod, vi kan være pisse gode til noget, men det dræner os for energi. Udsendt. Og måske vi fortsætter med at gøre det, fordi andre siger til os, det er du pisse god til. Det er da lige dig. Og men kunne det være, hvad har det med de der mange mennesker? Så tilbage, altså det var den her indre tolkning af, jamen hvad er de mange mennesker et billede på? Måske er der en masse ting, der presser sig på hos Karina i øjeblikket. Fester. Altså rod. Og rod. Altså, jeg har det aldrig som drøm, men jeg har det hver dag. Som i virkeligheden, Så vil meget gerne høre, hvad betyder det som drøm? Så rod i overført betydning.
Det er, der er ting, der ikke rigtig hænger sammen, eller man kan ikke finde sig selv. Ja, det kunne det være, ikke? Altså igen meget vigtigt for mig, hvad sker der i Karinas liv nu? Hvad sker der i hendes tanker? Det er jo ikke kun, hvad sker der ude i virkeligheden, det er også meget, lige så meget, hvad sker der i mine tanker lige nu? Hvad er jeg fyldt op af? Mm-hmm. Måske Karina har enormt svært at finde ud af, hvad hun skal være, når hun bliver stor-agtig, som jo er noget, de fleste af os skal arbejde med hele livet. Mm. Og det hele er forvirrende og rodet, fester med mange mennesker, rejser med mange mennesker. Altså det er jo, man skal passe på, ikke, man sådan bliver for hurtig og siger, at det sådan er noget negativt med noget forvirring og noget kaos, fordi altså meget vigtigt, hvordan har hun det, ikke? Ja, det forstår jeg godt. Ja, og rejser. Altså en vinkel på sådan en drøm er jo, at hun er meget afsøgende. Hun er søgende måske. Mm-hmm. At der er sådan lidt kaos. Ja, altså, alle de mennesker er udtryk for alle mulige tanker i det indre, som bringer hende i alle mulige retninger. Og, altså, ja, man kan godt få lige præcis god vinkel. Man kan godt få den der følelse af, ej, bare der bare kunne være ro. Igen, jeg sidder sådan lidt med følelse af, at det er sådan lidt for simpelt, men vi har altså også kun drømme at forholde os til. Ikke? Det er det. Ja. Okay, så er vi kommet til min drøm. Ja. Jeg har valgt en, som ikke går alt for dybt, tror jeg. Så må vi se. Altså, prøv at høre. I det virkelige liv, så havde jeg på et tidspunkt et aftale med ham, og nu kan ikke huske hans efternavn, men Rasmus. Altså, det handler om hende her, Kirsten Schütz-Gretz Hørsholm. Ja. Og Rasmus, de havde et program. Ja. Som den anden, hvad hedder den anden? Radiovis? Nej, hvad hed det? En korte radiovis. Det er en korte radiovis, ja. Så på et tidspunkt havde jeg en aftale om, at jeg skulle interviewe dem. Han svarede ikke tilbage på næste mail, og efter han havde sagt ja. Så det var der skete i virkeligheden. Mm-hmm. Så drømmer jeg her, som er jo altså et par år. Han svarede ikke tilbage. Og han svarede ikke tilbage. Nej. Det der med, at hvornår skal vi gøre det, så blev det ikke til mere. Ja, ja. Men her et par år efter, så drømmer jeg så, at nu skal jeg så interviewe dem. Mm-hmm. Og det betyder, at det er vigtigt, Michael. Ja. Du må forstå, det er meget vigtigt. Ja, ja, ja. Det, sådan noget med, at jeg skal interviewe nogen, det tager jeg rigtig, rigtig seriøst. Og så er det jo, at min teknik ikke går, som jeg har lyst til. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at tænde den, eller der er et eller andet. Den optager ikke, og det er også noget, som i det virkelige liv kan give mig totalt sved og osten op. Oh, ikke? Jo. Det er meget forfærdeligt. Og det er det også i drømmen. Og det i drømmen, der prøver jeg at ringe til min mor. Hvilket jeg aldrig ville have gjort i virkeligheden. Nej. For hun på ingen måde kunne hjælpe mig med andet, end at få mig til at få det dårligere, hvis det skulle være noget. Ikke? Men det gør jeg altid i drømmen. Og hun tager den ikke, og så bliver den her altså drøm til... Så hvis vi snakker om, det er vigtigt, hvad for en følelsesmæssig tone, så er jeg bare enormt frustreret og sådan prøver ligesom at holde det skal nok gå. Og så lige pludselig, så er det noget med, og det er måske et kun, fordi jeg ikke kan huske, hvad der så sker, men så er det noget med, at jeg skal til et bryllup med min veninde Louise, som jeg tror ikke lige ligger i korten, hun skal giftes, men det drømmer jeg. Det skal jeg så i drøm. Og så skal jeg give hende en gave, og jeg vil gerne give hende et horoskop. Hvilket også er mærkeligt, fordi hun er selv astrolog. Jeg tror ikke, hun ville blive glad. Og jeg kan ikke få min telefon til at virke. Mm. Så er vi tilbage til teknikken, som jeg er ret sikker på, at vi talte om sidste gang. Jeg tror, jeg sagde det i forhold til GPS og sådan noget. Ikke? Ja, som jeg ikke kan få til at virke i min drømme. Og så giver jeg hende slik i stedet for. Ja. Som jeg også godt selv ville have haft. Mm. Det er min drøm. Ja, og den er jo skidespændende. Ikke? Altså, der er jo potentielt mange og potentielt dybliggende temaer. Ikke? Er det? Der kommer i hvert fald nogle tanker, og dem kan vi jo så prøve af. Ja. Ikke? Altså, jeg vil sige, sådan helt overordnet, så meget generaliserende, så er det virkelig, virkelig stort tema hos folk, der har sådan performance-relaterede jobs. Ja. Altså, lige fra kirurger eller læger, ikke? Og til, jeg kender det selv som foredragsholder, ikke? Ledere, altså når man går på arbejde, eller man skal lave interview, så er man fandme på lige der. Ikke? Og det er så meget naturligt, at det kan afsted komme drømme, hvor det går helt galt. Okay. Som egentlig bare selvfølgelig kan være et billede på frygten for, at det sker, men som så omvendt konstruktivt mere kan bruges til, sådan har det åbenbart. Kan jeg gøre noget for at forberede mig bedre? Kan jeg gøre noget for at arbejde med det her? Eller kan jeg bare ligesom, jamen kan jeg arbejde med frygten? Måske det hjælper det ikke noget, uanset hvor meget jeg sidder og nørder med den her Zoom-optager, som vi har brugt til at lave eller redigeringsprogram, eller hvad sådan det nu er. Om jeg tager lange kurser, det flytter ikke på det der, så er det nok mere den generelle frygt. Og det stikker sådan over i nogle andre ting for mig, fordi der er det her med, jamen, du vil gerne ringe til din mor. Ja. Det plejer du ikke at gøre. Nej. Og der kan jeg så lige være med at hæfte mig ved, altså din oplevelse af de her to mennesker, hvor at første gang, så bliver du sådan, ja, det tjener nok for mig. Du hører i hvert fald ikke tilbage, vel? For ham, Rasmus. Og det, altså,
Jamen, jeg kender det også fra mig selv, ikke? Altså, kan det blive til noget stort ind i... Altså, hos nogen kan det jo blive til noget meget stort omkring simpelthen svigt. Altså, der var jeg ikke vigtig nok. Eller, Så er vi nede noget dybt. Der er jeg ikke vigtig nok. Jamen, jo. Ja, og det er det der med, at man selv ved, hvornår du giver mening, ikke? Jo, og den når der. Du får den følelse, så er det jo fordi, så har vi fat i noget, ikke? Og så meget, at du faktisk vil ringe til din mor, det vil sige. nu siger du meget firkantet... Hun mest en del skulle hjælpe dig til at få det endnu værre. Altså, kunne der være en sammenhæng mellem din potentielle dybe følelse, ubevidst måske, af det her lille svigt, som er den virkelige oplevelse, til den sådan helt store svigt, som du måske har oplevet som lille. Ikke? Og er det så et stort tema for dig i dit liv? Og så synes jeg også, det bliver spændende at komme over i det gode budskab her. Fordi altså i drømmesproget, så er der, jamen der er jo selvfølgelig ens egen konkrete virkelige mor, altså i din drøm her, ikke? Men så er der også det, som man rent arketypisk, altså fællesmenneskeligt, om man vil, det er jo så meget jungiansk noget, ikke? Kunne tale om den gode mor over for den onde mor. Det er jo sådan lidt nogle modsætninger, ikke? Som er noget, vi alle sammen har i os. Altså nogen vil så sige naturligt kvinder mere end mænd, fordi det er mødre, det handler om, og så er der også den arketypiske far, gode far, onde far, hvor den gode mor i nu har jeg jo lige skrevet en bog omkring gravides drømme, når gravide drømmer, og det er også et stort tema, det er altså, bliver jeg en god mor, kan jeg være en god mor, ikke? Og der er altså simpelthen noget grundlæggende med, at uanset hvor objektivt set god og nærende og udviklende ens barndom har været, så har man altid potentiale til at blive for meget eller for lidt af det ene eller det andet som mor. Altså, den gode mor i det her billede er jo den mor, som evner at støtte og give omsorg og have empati og så videre, sådan på en naturlig måde. Den onde mor der, hvor det bliver omklamrende, begrænsende, altså hvor man passer for godt på sit barn, det vil sige henter barnet i sin udvikling simpelthen. Ikke? Altså, det er grovt træk det her, giver det mening? Ja, ja, ja. Altså den gode mor for den onde mor. Ja, så det er når man, generelt til, når man drømmer om mødre, så kan man tænke i dem. Og her vil jeg jo sige for dig, Manna, kunne det være interessant at begynde at tænke på, hvis nu den der mor for dig, altså rent psykoanalytisk, og det er meget stort for mig, det her kan jeg mærke lige nu, fordi jeg har haft sådan lidt en krise de sidste par måneder, fordi at jeg selv er begyndt at, altså der er simpelthen åbnet sådan nogle helt nye dimensioner for mig, på sådan meget mere spirituel plan, ikke? Hvor jeg jo har igen været meget på det psykodynamiske, psykoanalytiske i forhold til drømme, altså så har jeg virkelig begyndt at arbejde med min egen spiritualitet og ideen om at åbne op for noget meget, meget større, og hvordan at der selvfølgelig også er noget i drømmene om det. Og det var det, jeg så havde en krise over. Hvis nu, for det er jo det, jeg har oplevet, hvis nu at jeg kan arbejde på at finde min tune ind på the love that is always there, altså det er meget på engelsk, det jeg læser, ikke? Jamen, buddhisterne kalder den naturlige tilstand. Andre kalder den the divine condition. Altså noget, vi alle sammen har mulighed for at tappe ind i og ramme jer selv, så vi kommer ud af frygtmode, så vi kommer ud af det her negative tankemode. Og der har jeg jo simpelthen oplevet hvordan at jeg kan fange mig selv og sige, okay, nu er jeg med frygt. Det er også en måde at tale om det på, jeg er med frygt. Nummer to, jeg ved, jeg kan komme ud af det. Altså igen, drømmene er jo gode til at sige, nu er jeg ved med frygt, og få mig til at wake up kind of thing. Og så har jeg fundet ud af, at jeg kan gøre noget for at komme hen i det bedre mode. Det kunne jeg tale længere om, ikke? De ting, jeg så gør for, og det er jo meget individuelt, hvad er det så, der gør, man kommer tilbage i kærlighed? Men anyway, der havde jeg sådan en større krise omkring, fuck man, hvis man kan det, så kan drømmene jo være fuldstændig meget jo. Alt det her med, hvad har jeg oplevet før, og hvad har jeg... Og bla bla bla, ikke? Don't believe them, Michael. Ja, når man fordi altså, jeg sidder også med horoskoper, og så kan man høre sådan noget, om du skal bare... Men det systemet kan sagtens bruges. Jeg tror også bare, det var sådan den der, pludselig kunne jeg ikke se skoven for bare træer, vel? Det er så godt. Og så er heldigvis kommet tilbage på, hvad kan man sige, selvfølgelig giver det mening. Selvfølgelig giver det stadig mening at blive bevidst om, hvorfor er det, jeg har det, som jeg har det. Sådan, så jeg faktisk kan forholde mig til det og arbejde med det. Og det kan jo føre til nogle virkelighedsverdens opgør med dem, der måske så har svigtet en, eller hvad det nu må være. Ikke? Men især kan det i hvert fald føre til en stor, stor bevidsthed om, hvorfor har jeg det, som jeg har det, og hvorfor er det så svært.
Hvor så det næste kan være, hvordan kan jeg så, nu med al den her viden, jeg tror faktisk ikke, man kan gøre det, hvis ikke man har arbejdet med de ting. Nej. Hvordan kan jeg så tune ind på den her større, du spurgte selv, er der en større kollektiv bevidsthed, ja. Er der noget? Ja. Og det er der, jeg mener, hele den tænkning, hele den verden ligesom ligger. Kan jeg gøre noget for at tune ind på den, og i højere grad komme tilbage i den her gode tilstand? Og ja, det kan du. Tilbage til din drøm. Ja. Fordi at... Altså en ting er jo din mor og dine egne oplevelser, som du har haft, hvor du straks kan, så, ja, så kan du ryge offerrollen og alt det der, ikke? Og, yeah. og dumme gælling. Og, nej. Nej, men jeg ved, kan du ikke sådan, du mener det, og tro mig, jeg har været der meget, også med min mor. Og så har jeg også sådan arbejdet med det, mange år, vil jeg sige. Ikke? Fordi en anden vinkel på din mor kan jo simpelthen være, at du søger selv at komme ind i den der større, omfavnende med kærlighed. Yeah. Måske er hun netop et billede på Guds kærlighed, universets kærlighed. Jeg tænker også på det der med at ringe hende op, altså at det ringer noget i mig selv op, som nu tager jeg ansvar, nu fikser jeg. Ja, nu gør jeg noget, og så kan du kræfte mig ikke få hul igennem. Ja, det kunne jeg ikke få hul igennem. Nej, og det kan så, der kunne jo så konkret være et billede på netop din sværhed lige nu, med at få fat i det der. Ikke? Og det er jo det gode med drømmene, at nej, det er nok vigtigt at sige, altså man skal jo arbejde med dem på en rigtig måde, ikke? Fordi man kan jo bare bruge sådan en drøm til at gå og slå sig selv under hovedet, det kan jeg ikke finde ud af. Nej. Så er målet jo at prøve at finde ud af, hvordan jeg gør det. Og hvad med teknikken? Ja, der vil jeg jo sådan, altså igen, det kan være det helt generelle med, altså det er jo fandme et element af det her, ikke? Nu sidder vi her med Zoom-optageren og mikrofoner på, og, og måske har du haft konkrete oplevelser af, formodentlig, at det ikke virkede. Ja. Og det er jo tænk nu, hvis det skete med de her meget vigtige mennesker, ikke? I din oplevelse af meget vigtige mennesker. Ja. De er bare almindelige mennesker, ligesom alle mulige andre. Man tror mig, jeg kan sætte mig ind i det i forhold til, hvis jeg skulle, som jo er mit store håb at få lov til at interviewe Barack Obama, som bruger hans drømme på præcis den her måde. Ikke? Det gør han jo. Ja, det har han skrevet rimelig bredt om i hans biografi fra 2004. Shit. Så det bruger han jo som leder og som far og som menneske, ikke? Det er så din drøm og min, min drøm. Så må ikke jeg også godt kunne skide lidt grønt over teknikken, hvis jeg skulle interviewe Barack Obama. Altså, det er jo den der oplevelse. Pointen er bare oplevelsen af for dig, det har været vigtigt det her. Ikke? Jo. Og så bliver det måske endnu mere et tema om, bare teknikken ikke fucker op. Ja. Som igen symbolisk kan være et billede på din større følelse af, bare jeg ikke fucker op. Ja, altså, og så er der, så er der noget at arbejde med. Ikke? Hvordan kan jeg forberede mig bedre? Ja. Kan jeg konkret se på, altså inden mødet, måske skal jeg komme samme morgen, simpelthen tjekke Zoom-optageren, og jeg skal også komme i god tid. Altså, det er sådan helt lavpraktisk. Hvad med det der med, det er jo slet ikke planlagt? Altså, hvis jeg da bare havde 10 luksusproblemer, men det var slet ikke planlagt, dem jeg gerne ville interviewe. Altså, jeg mener, jeg har jo ikke fået et interview med dem. Men... Det er rigtigt, ja. Ja, men det er jo der. Jamen det ved jeg ikke, hvad du sådan selv tænker om det, altså om det så potentielt kan være den der større følelse af, måske at den oplevelse har sat større spor hos dig, end du sådan lige har været bevidst om, altså ærgelsen over, at det ikke lykkedes. Altså budskabet om, vi synes ikke, det er spændende nok, det du laver. Altså hvordan tager man den ind, ikke? Måske mere ubevidst end bevidst. Det kunne være, at du var vred på dem, ikke? Så er hun botnakker. Altså, hvad tænker du? Ja, men jeg tænker, at det giver god mening med, at det er et slags svigt, eller, og så skal jeg ligesom hele det igennem min egen mor-rolle. Ja, altså at drage omsorg for det sted i mig, som tror, at jeg ikke er god nok til, at de gider at blive interviewet af mig. Ja, og jo forstå, at det er jo fløjtende ligegyldigt for, om du er et godt nok menneske eller ej. Ja. Og det er jo nok den rejse, der for de fleste af os kan tage. Jamen, utrolig mange år. Den er i hvert fald. Altså... Så blev den dyb alligevel. Men så den der anden del af drømmen, er det bare typisk med, at man går, og så er det noget helt andet, eller hvad? Det hænger ikke sammen. Vi behøver slet ikke at gennemgå det, men bare sådan klassisk. Ja, men det er jo sådan lidt spændende. Hun skal jo så giftes, og hvad kan det være et billede på? Altså, i og med, at hun ikke skal giftes i virkeligheden. Ikke? Også det med, at min drøm har mest fokus på, hvad jeg skal give hende en gave. Ja. Ikke så meget alt det andet. Ja, og så bliver det sådan noget slik, ikke? Som du faktisk alligevel har svært ved at give fra dig. Ja, jeg falder altid tilbage på det der. Ja. Det er en god gave. Nej, men altså, ja, måske skulle du ikke grines der, men vi sidder og kigger på, at udefra set, ikke, så at når man giver noget slik, som du så har svært ved at give, altså hvad er det for noget slik, og hvad er det et billede på? Altså, nogen
vinkler på slik i drømme. Altså, det er jo tomme kalorier, det er hurtig energi, der er ikke rigtig sådan substans i det, om man vil. Den ene vinkel på den anden vinkel er jo selvfølgelig, at det er noget sødt, det er noget energifyldt, næringsgivende. Det skal du altså så, det ender du med at skulle give til din veninde der. Det var sødt. Og grund til, at du ikke giver en horoskop, det er så igen, at du ikke kan få telefonen til at virke. Ja, det er faktisk. Så den der teknik, den... Jamen, jeg ved ikke, om man skulle gå ind i relationen til din veninde. Og, men teknik virker aldrig. I drømmen? Ja. Nej. Altså, en telefon i drømmen kan også være billeder på simpelthen... Det er jo kommunikationsmiddel, ikke? På simpelthen har I god forbindelse i øjeblikket. Igen, det kan være i det indre, ikke? Hos dig, det her. Men det kan også være konkret i forhold til... Louise ude i virkeligheden, og jeres relation lige nu. Igen, drømmen er altid lige nu. Det er gode. Man skal ikke låse sig for fast i, det hele er helvede til. Jeg kan gøre noget ved det, ikke? Det er ligesom det, drømmen siger. Vil du sætte drømmene sammen, hvis de kommer, hvis de væver sig ind i hinanden? Vil du gøre det normalt i en tydning? Altså, hvis det for drømmeren giver mening. Hvis okay, der er nogle... hvis det giver mening... Altså, for det vil tit være sådan, at man har nogle drømme, altså det, man kalder en drømmeserie, i en periode, som grundlæggende er om de samme ting. Okay. Men drømmene ser ud på vidt forskellige måder. Ikke? Mm. Men temaet, den følelsen af tristhed eller glæde, eller en eller anden udfordring, man har, måske et gennemgående tema, altså så bliver det jo relevant at kæde det sammen. Ikke? Og sådan drøm kan jo for dig godt, jamen det kan jo være noget med, man er at lige nu bevidst, ubevidst, er jeg god nok veninde, eller altså hvis teknikken ikke virker, er jeg god nok, måske du sammenligner dig mere med, end du tror, altså. Så kunne man godt også lave sådan nogle pinpointes sådan noget for sig selv med, fordi jeg drømmer ret ofte om sådan noget med teknik, der ikke virker, så simpelthen sætte ring om det, hver gang jeg drømmer det, så betyder det noget særligt, altså er det sådan, hvis det ikke giver mening for dig, så er det bestemt ja. Og hvis det så i øvrigt giver mening, at det her med teknikken ikke virker, kunne være lige, jeg virker ikke, frygten for, at jeg ikke virker, som jo ikke er sandheden. Nej. Altså, du er jo dig, og du... Kæft, var der meget frygt i det der med, om mikrofonen bliver tændt eller ikke tændt. Ja, og der er frygt i, om det bliver et godt interview. Jeg er sindssygt bange. Jeg er sindssygt bange for teknikken, på en eller anden måde. Men det går jo. Altså... Giv nu optager den. Ja. Men altså, jeg holder vejret indtil, at den er udgivet. Ja, fordi så kommer vi hjem og lytter, og så kan man slet ikke høre min stemme, fordi min mikrofon ikke var tændt. Det har jeg faktisk prøvet. Så meget frygt. Oh my god. Ja. Ja, har du prøvet, jeg kom for lyst til at spørge, om du har prøvet det, når du har skulle synge. Jeg har jo set, at du har sunget. Mm. Nu kan jeg ikke huske, hvor længe siden det er. Men på sociale medier, kan man nogle gange høre dig synge? Om jeg har været bange for, at det gik galt? Det var bare for at lave et link. Jeg vil gerne tale lidt om det der, når du synger på de sociale medier. Ja, men over i mig igen. Eller, ja. jo, altså det... altså for mig lige der, det handler egentlig bare om at ture vise den egenskab også. Så du har, må jeg godt snakke om dit horoskop nu? Ja. Okay, altså du har Merkur lige på ascendanten. Den er i 12. hus, men altså 1 grad fra ascendanten. Så, og Merkur, det er kommunikation. Og når den er lige på vores ascendant, så er vi det rigtig meget. Så det er meget betydningsfuldt. Så kommunikation er meget, meget betydningsfuldt for dig. Og noget også, som det kan folk, jeg skrive under på. Ja, så folk, når de lige møder dig, så vil de mærke den energi meget hurtigt. Og det er så i vægten, ascendanten er også i vægten, så det er med et formål om at skabe fred og gode, kærlige relationer, og at andre har det godt. Og så din jomfru-energi hjælper jo virkelig på det budskab med at ville hjælpe andre. Den er meget, meget stor, at ville hjælpe andre. Ja. Så har jeg også tænkt på, at du har solen i 11. hus. Og det er... Jeg kender det med, at vores klienter hjælper os rigtig meget i vores tidninger og forståelse af ting. Ja. Så havde en klient, hvor hun havde alt i 11. hus. Det kan man ikke have, men rigtig meget i 11. hus. Og hvor jeg så sagde, det der typiske for 11. hus, jamen så har du mange venner, meget netværk, og du har måske også en særlig vision for fremtiden, og måske de netværk, du indgår i, har en særlig vision. Og det her fremtidsperspektiv. Og så var hun bare sådan, nej, det er helt forkert. altså, hun kunne, fordi hun blev så stresset af alle de der netværk, og den måde at tænke på.
Så når man har solen i 11. hus, så er det rigtigt nok, at det er nogle temaer omkring grupper af mennesker, ikke også? Ja. Men der er så meget at gøre, der er så mange netværke med, så slagsiden af 11. hus er, at du jo faktisk kan blive enormt stresset af det, og ikke kan prioritere, hvilket gør noget. Du skal gå i gang med, for der er så meget, og der er så meget vision og fremdrift i det, at du er nødt til at vælge. Ja, meget smertefuldt, men totalt stor sandhed. Stor sandhed. Og det er jo så meget billedligt, synes jeg egentlig nu, hvor jeg igennem mange år har, jeg har både arbejdet som leder i medicinalindustrien, ikke, og været konsulent, undervisningskonsulent, hvor jeg sådan har været meget ude blandt mange mennesker, konstant og hele tiden. Så gik jeg jo selvstændig, så sad jeg først i et mindre kontorfællesskab, lige her nede i Valby faktisk. Og så kom jeg ind i et større et inde på Vesterbrogade, og nu sidder jeg egentlig som resultat af min store søn Isak på 6 startede skole. Så var der noget med dagligdags logistik og sådan noget, som gjorde, at nu blev det svært, det her to steder, der skal hentes og bringes. Han har også en lille søster, ikke? Ja. Hvorfor jeg simpelthen fik et kontor enmands i nærheden af, hvor vi bor. Og hvor har det bare været en gave. Altså, jeg kan dyrke min yoga der, jeg kan lukke døren, jeg kan... Altså, det er virkelig, altså også med to små børn, ikke? Et tema for mig, at der er tid og ro til mig. Ja. Fordi jo, altså i sådan en klassisk personlighedstest, så bonger jeg jo vildt meget ud på sådan det ekstroverte, ikke? Du er kæmpe social. Og en af mine styrker er, altså lidt i den her strength finder ting, som er, ja, det er jo sådan en Gallup strength finder test. Den, hvis ikke jeg, der lytter med, kender den, så... I hvert fald god, synes jeg, som inspiration til sådan ligesom at sige, hvad er mine styrker, hvad er det, jeg kan? Og en af mine styrker der, det er det, der hedder WOO, W-O-O, winning others over. Og det er jo sådan lidt det her med lynhurtigt at kunne tune ind på og blive gode i nærværet med andre. Ikke? Jo. Hvor slagsiden helt sikkert er, altså fuck, så er der pludselig rigtig mange. Ikke? Der er rigtig, rigtig mange, skulle få. Og der er det altså en gave for mig, at jeg bare sidder for mig selv. Yeah. Hvor til en start var det helt sikkert lidt ensomt, men det er simpelthen det bedste, der er sket mig. Altså, fordi altså, der er for mange input, og der er for meget, og jeg får faktisk ikke lavet skid. Nej. Apropos de mange projekter, ikke? Og, der, ja, i gang i så meget. Ja, der er så mange, man også kan tale med, jo. Ja, altså, det er sådan et åbent kontorfællesskab, hvor der sidder mange mennesker, som er spændende, og ja, alt muligt. Ja, så det er meget interessant, og det er jo i hvert fald noget, man er nødt til at forholde sig til det om 11. hus, men det er ikke nødvendigvis noget, men altså, man skal i hvert fald finde ud af, hvordan man er i det, når nu man er så god til det. Altså, den sidste ting, jeg havde tænkt på, det er sådan, fordi jeg jo selvfølgelig kigger lidt efter, hvor kommer de der drømme ind, ikke? Hvor kommer de fra? Og en konstellation kunne være noget med Neptun og fjerde hus og noget. Og så, men det har du ikke. og du har noget krebs, altså det kunne også være det, fordi krebs, der tæller vi også om, altså det, man ligger i livmoderen, eller hvad hedder det, første stadiet, ikke? Og du har Saturn i krebs, men det er mere omkring sådan noget med, at det er ret vigtigt med familien egentlig, og at det er der. At familien også er en del af dit bidrag til verden. Sådan egentlig. Så man kunne selvfølgelig sige, at dit bidrag til verden også er det, som familie er et billede på, altså det mere følelsesmæssige. Ikke? Så der er den helt klart. Men en sikker vinder på, hvis vi skal lede efter drømmene, det må være dit karmiske punkt i 8. hus. Ja. Så dit karmiske punkt er det, du har med dig. 8. hus, det er alt det under overfladen. Så jeg tænker, at der må det ultimative talent for sådan noget som at kunne afkode symboler ligge. Ja, det giver fuldt ud mening. Mm. I høj grad. I høj grad, og så samtidig er det jo netop lidt sjovt, hvordan, og det er jo helt sikkert også en del af tænkningen omkring astrologien, at det jo så meget handler om at opdage de her ting omkring en selv. Ikke? Fordi det var jo først, da jeg var cirka 30 år, at jeg begyndte at få øje på det. Ikke? Og så samtidig er det jo et ongoing tema, fordi lige nu udvider dimensionerne så big time for mig i forhold til den større spirituelle tænkning. Ikke? Så har jeg jo lyst, fordi hvis du kom til mig som astrolog og så sagde, det er sket, da jeg var 30 år, så ville jeg ikke kunne være med at kigge på din Saturn, fordi der har vi vores første Saturn return. Der har Saturn været hele vejen rundt, og det var faktisk den, jeg talte om i krebs. Så det kunne give mening, at det så, at det så alligevel er det, det ligger i den der krebsenergi, at det er det, du skal arbejde med, at det er de der følelsesmæssige dybder. Men det er bare sådan... Sig noget mere, det vil jeg gerne. Ja, men altså Saturn return, og det er... Jeg kan argumentere for, at det starter
som, altså fra 28 til 30, det er også det, ja, det individuelle altså, præcis, hvornår. Jeg var 29, ja, ikke? Ja. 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 Så det er sådan det spillerum der, hvor der altid er noget, der konkretiseres og manifesteres. Enten at man bliver selvstændig, eller man stifter familie. Der er sådan et eller andet, man gør mm-hmm. i det ydre, som er det, Saturn handler om. Og så kan det være et ægteskab, der holder, eller det kan gå over. Men altså, man prøver kræfter der, hvor jeg lige kom ud af et forhold og var røvked af det. Og, ja. Altså, det var sådan en livskrise på en anden måde, ikke? Ja. Som kickstartede. Hvor karrieren gik skide godt. Så på den måde havde det med familie at gøre, ja, nemlig, også, som ja. Ligger i kraften. Ja, det er, og i hvert fald the longing for, tror jeg, helt familie. Klart. Ja. Ja. Som for mig er noget med base og helhed, og ja, men der, hvor man ligesom kan slappe af og være den, man er. Det er så røvsvært med børn på 4-6 år, men i hvert fald sådan mere symbolsk. Where is the freedom? Where is the freedom? Ja. Ej, det er et meget, meget smukt horoskop. Så, men Michael, jeg skal jo ikke tage mere på din videnskab. Jeg vil også sige, at som jomfru, har vi talt om overhovedet med jomfru, det er fordi, det giver sig selv for mig, det med de her rutiner. Og det, nej, det har vi ikke talt om. Du faldt lidt over på det forvejen. Ja, eller inden vi gik i gang her med, at vi var hinandens modsætninger. Det er vi, ja. Ja. Og så at rutiner at være forberedt og så at kunne være overkritisk over sig selv, den ligger også der, ikke? Ja. Være optaget af sundhed er vigtigt, men så også skriftlighed. Så hvor mange bøger har du skrevet? 2. Det her er nummer 2, det er nummer som jeg to, har i hænderne nu, når gravide drømmer. Altså, det er virkelig en gave, og det håber, at du ved, hvor stor en gave det er. Altså, at kunne, det der med at kunne sætte, både at skrive, men også at systematisere din viden. Ja. Det er jeg rigtig glad for, at du siger, at med i perioder er jeg bevidst om det, men jeg er nok ikke bevidst om det, hvor stor en gave det egentlig er. Som for mig, tror jeg, når jeg er blevet presset hårdt, for eksempel skulle sige, hvad det er, jeg kan, så er det nok noget med ligesom at kunne sige, at kunne tage et stort, relativt komplekst område og gøre det sådan tilgængeligt og forståeligt. Ja, kort det ned i nogle bidder. Ja, strukturere det og gøre det spiseligt på en eller anden måde. Så det giver da utrolig god mening. Mm. I høj grad. Ja. Jeg har bare et sidste spørgsmål til dig, og det er, hvad er din lyd af et bedre liv? Ja, men altså lyden af et bedre liv for mig er nok sådan lidt noget andet end sidst, uden jeg kan huske helt konkret, hvad jeg har sagt. Men der er sket noget meget vildt sådan i måden, jeg arbejder, apropos det planlæggende og struktureret og sådan noget. Ikke? Du kender Brian Mains Goal Maps. Jeg har godt hørt om det der Men det er jo sådan noget med at virkelig gøre sig bevidst om, hvad vil jeg gerne, ikke? Hvad er mine mål, og hvad er så mine underliggende motiver for det, som så kan være glæde og frihed og som store, store ting. Ikke? Og så skal man så henholdsvis skrive målene ned og tegne dem, to forskellige. Og jeg tror, jeg har lavet mit tredje goal map her for et halvt års tid siden. Mm-hmm. Det er jo blandt andet på basis af Goal Map 1, at min første bog, Sådan forstår dine drømme, udgivet på Dansk Psykologisk Forlag, at den kom til verden, ikke? Fordi den kom ind der, og jeg skal udgive den bog, og det skal jeg på det og den dag. Mm-hmm. At det så aldrig bliver lige, det tager altid længere tid, sådan er det. Ja. Men der er ingen tvivl om, at det, at den kom op der, og jeg fik den tegnet, altså, det gjorde noget, ikke? Ja. Det samme med den her, nok at vide drømmer, forstå dine drømme og finde ro i graviditeten, er jo også kommet på de der Goal Maps. Men det, som er det afgørende nye, synes jeg, i min Goal Maps, kan jeg se, at hvor målet før var at hjælpe så mange som muligt og tjene penge, så jeg kan leve et godt liv, så er det vigtigste for mig nu, man tegner sådan en tegning ind midt i af det hele, ikke? Der sidder en mand, som er fuldstændig i ro og i balance med sig selv. Altså, og hvor der i øvrigt er tegnet hjerter rundt om, ikke? Altså sådan en kærlighed. Altså, jamen, sådan sagt lidt for simpelt, ikke? For år tilbage, så tror jeg, et stort mål for mig, det var at det var i hvert fald den første del af min karriere, ikke? Og komme op i hierarkiet, og altså titler og status og penge og alt det halløjser der. Det absolut vigtigste for mig nu, det er bare at have ro og fred indeni. Og altså have sådan den der følelse af, ja, den buddhistiske tænkning, den naturlige tilstand, eller the divine condition, ikke? Og nej, man kan overhovedet ikke menneskeligt, det er ikke muligt for mennesker at være i den hele tiden, men man kan arbejde på at være i den så meget som muligt. Det er simpelthen mål nummer 1 for mig. Ja, fordi jeg ved, at alt det andet, det kommer bare ikke til at ske, hvis ikke det der er på plads. Så det er mål nummer 1 for mig.
Det er at have den der indre ro. Og det er jo en slags tillid til livet, ikke? Ja. En tillid til, at livet ved dig det godt. Universets skråstreg Gud ved dig det godt. Livet er ment til at skulle være en overvejende en god ting. Med prøvelser og lidelser. Men ikke, det skal ikke være det, der fylder allermest i hvert fald. Det skulle gerne være omvendt. Til, det tjener et eller andet formål. Ja, så lyden af et bedre liv for mig, det er jo et liv, hvor der i høj grad er fred og ro på det indre plan. Ja. Perfekt. Vidunderlig lyd. Tusind tak, Michael. Velbekomme. For at komme her og sortere lidt i vores drømme. Ja. Af hjertet tak, fordi du har lyttet med på den her om drømmesymboler med Michael Rode. Jeg skal indrømme, at han ligger mit hjerte meget nær. Måske er det, fordi han er jomfru. Altså, jeg har vist sagt det før, men jeg er simpelthen så lykkelig for, at jeg får lov til at se folks horoskoper nu, og at det er noget, jeg beder om som en del af podcasten. Det gør bare, at alting, ved du hvad, det gør faktisk, at jeg kan elske mennesker mere, når jeg ser deres horoskop. Det er måske lidt weird, men altså, det er sådan, jeg har det, fordi jeg får bare sådan en, nå, det er det, jeg fornemmer i dig. Okay, og så bliver jeg bare fyldt af kærlighed til dem, fordi jeg kan se. Fordi jeg ved, hvad det arketypisk bor, måske i det og det tegn osv., så fornemmer jeg det i mennesket. Så det er sådan, det virker for mig. Jeg får enorm kærlighed til mennesker, når jeg ser deres horoskop. Så det var virkelig en fornøjelse at se ham igen. Og som sagt, jeg synes, du skal også lige skal høre episode 1. Og han har også selv alle mulige forskellige online materiale, der ligger. Så måske er der ikke så meget mere at sige nu, men jeg vil rigtig gerne høre fra dig, hvis du har noget at sige til mig, hvis der var noget af det her, du kunne bruge, hvis jeg har misforstået din besked på de sociale medier, det vil læse op, så er du velkommen til at skrive, og ja, altså igen, så beklager jeg over for dem, som ikke, jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal stille op, fordi jeg har heller ikke lyst til at være på de sociale medier, egentlig, altså ikke egentlig, jeg føler bare, at det er den måde, vi kan holde kontakten på. Og jeg har tit noget, jeg har brug for at skrive. Og når du tjekker, hvad der står inde på facebook.com/thesoundofabetterlife, som den hedder, min Facebook-side, så kommer du aldrig til at se ligegyldigheder. Det er det bare ikke. Det er ting, som jeg føler, jeg skal sige. Det er virkelig fra et dybt sted i mig, det jeg sender ud. Og så reklamerer jeg så for podcasten. Det er så ikke lige så dybt et sted, så skriver jeg ligesom bare, nu den her udgivet, men ellers, hvad jeg måtte skrive ud af det, så er det sådan noget, som jeg altså, ikke kan lade være med at sende ud. Og hvis ikke jeg havde det sted, ja, hvad skulle jeg så stille op med det næsten, ikke? Så det er derfor, den er der, og så er det jo så også til, når jeg skal bruge din hjælp til et eller andet, for eksempel anbefale klaverjante, som lige har været tema om, i forhold til for eksempel, at vi gerne vil tyde jeres drømme i den her. Så ja, hvis du ikke er på de sociale medier, så er det også en god mulighed at følge mit nyhedsbrev. Det har en personlig identitetskrise lige for tiden. Mit nyhedsbrev kan ikke rigtig finde ud af, hvad det skal indeholde. For jeg kan se nogle gange selv, der er nogen, der følger det. Hvor det er sådan, det vil slet ikke kunne rumme, hvis jeg skrev. Det vil ikke kunne rumme min poesi, og det får jeg så også kvittering for, fordi så afmelder folk så, hvis jeg skriver min poesi, fordi at det er sådan slet ikke det, de havde forventet. De har måske regnet med, at jeg ville komme med nogle astrologiske updates, og det gør jeg ikke. Og det kommer jeg nok aldrig til. Altså, jeg kommer ikke til at være en af dem, som skriver, hvad der sker lige for tiden. Det tror jeg ikke. Det kan jeg ikke forestille mig. Det har jeg ikke lyst til. Jeg kunne godt skrive et eller andet symbolik, som jeg synes er spændende, eller noget for en bog, jeg vil læse og sådan noget. Men det er altså sådan en totalt mix af alt muligt, så man skal ligesom bare være rigtig meget til mig. Så hvis man ikke kender mig og signer op til det, så som regel signer folk også af til det med det samme. Så det er for dig, som for eksempel kan finde på at blive hængende til den her outro, hvis du kan det, og stadigvæk kan mærke en smule glæde ved at lytte med, så er nyhedsbrevet nok også for dig. Det er i hvert fald en mulighed, men jeg kunne ikke finde på at genere jer med sådan noget med i forhold til, at jeg har lige brug for nogen, der skriver deres drømme til en podcast. Det tror jeg ikke, fordi det, jeg samler sammen til de der breve. Jeg vil gerne have, at de er vigtige. Jeg har brugt lang tid på det, selvom du måske ikke ser sådan ud rent instinktisk. Men, så ja, jeg samler det sammen, som lige bor i mig.
Tusind tak, fordi du var med, og indtil vi høres ved igen, gentænk alt, måske især dine natlige drømme.